Se, vi kan godt starte med dig, fordi uden at fornærme nogen af de andre, så er du nok den, der ved mest om det her med trupsammensætning og hvilke overvejelser det er, man gør sig. Men hvad er de vigtigste ting for en sportsdirektør, når en trup den skal sætte sammen? Jamen, ud fra de forudsætninger, der er givet, så ved du, hvilke sportsøkonomiske mål der er. Og det er i princippet det, som truppen skal indeholde. Altså, der skal være et sportsligt potentiale, som kan indfri de sportslige forventninger. Og hvis man er en klub, der lever et spillertal en gang imellem, så kan det ikke nytte noget, at man har en trup, der er over 30 år i gennemsnit. Jo. Så det er de to ting, der er det vigtigste. Og hvem er så, synes I, bedst til det i Superligaen lige nu? I forhold til trupsammensætning? Jeg vil gerne lige bryde en lille smule ind. Okay, fordi der er vi allerede uenige. Ja, og jeg er allerede uenig med dig. Forstået på den måde. Altså, der er jo to væsentlige spillere i det der med en trupsammensætning. Det er sportsdirektøren, hvem er det mere? Cheftræneren. Altså, det er der ingen tvivl om. Det er jo de to, som der egentlig skal være nogenlunde på linje. Fordi nu er der ikke noget af sportsdirektøren, han siger, at jeg vil gerne hente ham og ham og ham, hvis det er sådan, en cheftræner ikke vil have spillerne. Så det vil sige, at det er en harmoni, er en beslutning imellem de to. Så du får fuldstændig ret. Ja. Bare sådan, så det er korrigeret. Ja. Tak for korrektionen her. Så, men jeg er jo delvis enig med dig. Det kan vi komme tilbage til senere. Men hvis vi lige skal prøve at kigge på de her trupsammensætninger, der er i Superligaen lige nu. Vi kan lige så godt tage afsæt i stedet her, for eksempel. Brøndbys trupsammensætning lige nu, Benjamin. Så der mig, nu fik jeg lige chance for at omformulere mit spørgsmål her. Hvordan, altså, hvis man afsæt for eksempel i Brøndbys trupsammensætning, ved jeg også, de har en holdning til det i forhold til guldudmeldingen 2018. Mm. Hvad synes du om Brøndbys trupsammensætning? Ja, men den er jo ikke til mere, end det, den får lige nu. Altså, den er ikke til flere point, det de får, og det er også svært at få øje på den spiller i Brøndby lige nu, som skal skydes af til bare 1 million euro, hvis det er jo det. Jeg synes selvfølgelig, som Johan Larsson er kommet ind og har vist et niveau, og det er egentlig den type spillere, som dem skal Brøndby have 3-4 mere af, som jeg ser det. De har jo sat sig på de tre gamle, eller de tre konger, som de kalder sig ud, og dem har de fået for lidt kampe ud af. Det udfordrer dem, især fordi den gruppe af spillere på, skal vi sige, 24-28 år, som vil... Som jo skal være færdige, altså det, man kalder den rigtige fodboldspiller, færdige fodboldspillere, dygtige fodboldspillere, som byder ind både med en hel masse agerighed, sult, men egentlig også en vis grad af rutine. Det er jo sådan noget, Hasani, Szymanowski, Rajani, det er bare ikke godt nok. Altså, og de har måske ikke den rigtige kultur i forhold til at gå ind i Superligaen og dominere den. Der tror jeg, man skulle kigge mere i det danske marked og det skandinaviske marked, for at finde spillere, som kører mere stabilt ind i den der gruppe spillere. Jamen, jeg synes, det er fedt, vi tager chancen herinde i det her forum, og så begynder at kloge os på, hvad den rigtige trupsammensætning den skal være. Fordi hvis vi kan ramme det, os fire, der står her, så går jeg ud fra, at der går ikke mange minutter, så har vi nogle opkald på, så er der en klub, hvor vi skal få den rejst på benene, og så skal vi ellers bare køre det ud af. Men altså, vi har jo to, som har mere indsigt, end jeg har, skal jeg ærligt sige, sportschefen og ekstræneren, som kan det, eller burde kunne det, kan man sige, de har været en del af det, og... Men jeg ved, der skal være en harmoni der, men der skal så på spil. Du ser for eksempel i Ekstrabladet, jeg læste, at Brøndby for eksempel, de har for mange ens typer. Det er jo også noget med trupsammensætning. Ja, men det er jo, ja, det er klart. Men det er jo fordi, jeg efterlyste en plan B ved Brøndby. Altså, den plan B behøvede de jo ikke i dag. Plan B behøvede de mod Hobro. Det gjorde de ikke i dag, fordi at der mødte de et hold, som ikke gik til dem. Og så kan alle de spillere, du nævner, så kan de sagtens spille. Fordi vi så sidste gang, da de lavede udskiftninger, der tager de en ud og sætter en ind, der kan det samme. Så der er ikke noget nyt. Der er ikke noget overraskende, og fordi at vi må bare sige, at den danske liga er ikke som den spanske med Barcelona, som på et eller andet tidspunkt får nedbrudt sin modstander. Det er ikke sikkert, at Brøndby kan det i Superliga. Hvis det er sådan, at vi skal skille op i to forskellige ting, det vil jeg i hvert fald meget gerne gøre, så vil jeg sige, at den ene ting, det er det rent fodboldfaglige. Det vil sige, hvad er det for nogle typer, man gerne vil have? Når det er sådan, at man sådan siger, at Brøndby har måske en meget en spillertype, eller spilletrup, i hensyn til typer, så er det, de har rigtig mange sådan små teknikere, gode til at kombinere i små områder, men mangler måske lidt fysik, og mangler ind imellem en lille smule eksplosivitet. Det er den ene ting. Det er, hvordan gør man det rent fodboldfagligt. Den anden ting, det er, hvad er det for en sammensætning, man ellers gerne vil have i kraft af ledertyper, i kraft af rutine, i kraft af dem, den der aldersgruppe, som der ligger mellem 24 og 28, og så de helt unge. Altså, det er de to forskellige ting, jeg synes, vi skal forholde os til. Jeg vil sige, det handler jo også om, igen, som jeg sagde før, de forudsætninger, man har som klub. Og det synes jeg egentlig også viser, når man kigger på hold i ligaen, at de er meget forskelligt bygget op, både aldersmæssigt og sammensætning af alder og... Men hvis vi så springer lidt ud af konteksten med Brøndby, så for eksempel. Et hold, der i gåsøjne bare skal overleve i Superligaen. Det er der jo nok nogen, der trods alt går ind i til en Superliga-song. Hvordan vil du gribe den opgave ind i stedet? Jamen, hvis man kigger ind, så vil man faktisk få nogle af svarene, fordi de trupper, som vi taler om her, vi godt ved, hvad det er for nogle sønderjyske... de andre ligger dernede omkring, men de er aldersmæssigt lidt højere. Man kan godt se, at når Vestjylland, de har kigget på spillere, så de kigger på spillere, der er ældre, mere færdige og mere klar til den opgave.
hvor Nordsjælland jo er bygget helt anderledes op og har en gennemsnitsalder på omkring 22 år, tror jeg. Men som jo viser, at de er i stand til, på trods af en overladning, at fastholde deres tanker om, hvordan de skal drive deres lille klub, og hvordan de skal sammensætte truppen, uden ligesom at miste fodfæst i ligaen, men oven i købet bygge på. Det er et godt eksempel. Men ellers så synes jeg, at man godt kan se, hvis man kigger ind i trupperne, hvad det er, der ligger af ressourcer bagved. Og det er netop det, der afgør, som CV ind på, det hvad vil man som klub? Fordi det er jo også nemmere, ikke sige, at det er nemt for Hobro, men det er nemmere for en klub som Hobro at skulle bestå, fordi man skal finde nogen, der kan arbejde røven ud af bukserne, man skal finde nogen, der vil fight for hinanden til sidste blodstråbe, man skal ikke finde dem der kan være med til at dirke op. Så kommer det, som Erik han er inde på, som Erik elsker, og det er jo det der eksplosivitet, fart på, som man også har behov for, og kan man... Vi ser med få midler, hvad Hobro egentlig er kommet til, og vi står og kigger på Hobro og synes egentlig godt om det. Det er fordi, de har nogen, der kan tage ved, og så har de nogen, der når det går den anden vej, så kan de komme frem over isen, og det har man behov for. Men hvorimod som klub, som FCK, som Brøndby, som over den længere bane, FC Midtjylland har det jo langt sejt træk. Det er jo ikke noget, der bare lige kommer til den her sæson. Midtjylland har jo været steppet op til det her igennem mange år, så det er jo ikke bare noget, man bare lige gør med et fingerknips. AGF søger jo efter at komme tilbage til det her igen, men man famler jo et eller andet sted i blinde. Man står igen nu. Nu er de vundet i dag. Den oprykning kan næsten ikke klippe. De står virkelig og skal det der hold, de har her, det vil vi sige, det kan de ikke bestå med i Superligaen. Så de har jo også, de skal lytte til os fire her. Så. Men det handler altså en ting er jo, alle kan jo ikke købe alt, det ved vi, der er ingen i Danmark, der kan købe alt, men det handler også om at ramme det med den rigtige kultur, altså det, som holder kulturen i live, eller som forstærker den kultur, man gerne vil have. Det er jo ikke bare, hvordan de spiller fodbold, mener jeg ikke. Jeg mener egentlig selv, at du og Jesper Christiansen var relativt vigtige for FCK, da I blev hentet til FCK på det tidspunkt. Det flyttede noget. Det flyttet, du er også med næste gang, baby. Det har flyttet noget. Sanka begynder at flytte noget i FC København. Jeg synes, Delaney begynder at flytte. Han har selvfølgelig altid været der. Men altså, de har de spillere der, som skal flytte noget. De har Nicolaj Jørgensen, som selvfølgelig er helt vigtig for dem. Også at holde i live, og synes, det er sjovt. Det er jo alle hold, der har sådan et skelet af en eller anden art, og det bygger man det omkring. Ja, og det har man jo også. Jeg forsøger det i hvert fald. Jeg synes, det kan være sådan. Det har man også i Hobro. Jamen, det har man også i Hobro. Det har man også i Midtjylland. Midtjylland, det er jo ikke tilfældigt, at de er, hvor det er i dag. Det er jo et hold, som på de fleste pladser har spillet sammen i 3 sæsoner. Mm. Og så det er jo ikke noget med, at der er kommet en ny ejer ind. Det er jo fordi, man har fastholdt en gruppe af spillere, som fungerer rigtig godt sammen. Og hvor de er ved at nå et antal kampe, hvor, hvad kan man sige, at roen og den rutine og sammen med det talent, de har, det piker bare lige nu, og det ser vi så resultater af på i tabellen.